Olle, er det noget med, at du fik lavet et par tatoveringer i nat her i Sunny Beach? Nej, det gjorde jeg ikke. Det var første nat i Sunny, og så lige pludselig kunne jeg ikke finde alle de andre, og så tænkte jeg, jamen, hvad fanden skal jeg så lave? Så gik jeg kraftedeme ud, så skulle have, jeg startede med, at jeg skulle have en tatovering. Så fik jeg på foden her, fik jeg skrevet on duty to police that booty. Så bagefter tænkte jeg, hvad fanden? Så spurgte jeg ham, hvad skal du have for at lave en smiley? Jamen, det er en 10 lever eller sådan noget. Så sagde jeg, jamen, fint nok, så fik jeg her. Og så bagefter sagde jeg, jeg skal kraftedeme, jeg skal have et hjerte. Så fik jeg her, og skrev PH også. Så det gang, så skulle jeg tage ud. Så kom der tre piger glade ind til mig, så kom de sådan her. Ikke også? Så tænkte jeg, det bliver fandme nødt til at have. Så sagde han, nu skal du ikke have mere. Ud med dig. Ud med dig. Du skal ikke have mere. Det ender med at kraftedeme, nu bliver helt sort i hele kroppen, mand. Men jeg ved ikke, hvad fanden jeg har lavet. Fortryder du det i dag? Altså, dem her, synes jeg fandme lidt træls. Det er fandme dumt. Lige noget lort. På at se. Det er jo grimt. Hvorfor fik du skrevet PH? Skal du med i Paradise Hotel, mand? Godt minde. Jeg har den faktisk også hernede. Paradise Hotel, check. Meget gamle, vi var på vej til færgen her for, hvad fanden, en måned siden eller sådan noget. Så var vi lige over hilse på Jack, han bor på Amager, det er jo lige bag lufthavn og sådan noget. Så hans kammerat havde åbenbart tatoverkit, så havde vi lige fik nogle kolde, så lige pludselig tænkte, vi skal fandme have. Så fik vi lige et flueben, check på, vi er med i Paradise. Det fik I simpelthen alle sammen? Nej, meget gamle fik. Men Jack og dem har også fluebenet. Skal man ikke passe lidt på sin krop? Eller hvad tænker du omkring de her tatoveringer? Er det ikke temmelig dumt at få det lavet? Jo, det er pisse dumt, men altså, jeg har så mange. Jeg har på ballerne, håndled, jamen, jeg har alle steder jo på foden og sådan noget jo. Men samtidig, jeg har bare det der med kraft, det gør sgu bare noget, det er så pisse sjovt. Jeg synes virkelig, det der med det der sidde og være fuld og sidde i byen og sådan noget. Jeg tænkte, kraftedeme, jeg går lige ind til en tatoverer. Kommer lige derind i et kvarter og 20 minutter, ikke? Og får lavet et eller andet, så kommer man bare tilbage ned på diskotek og sådan noget. Fordi man kan det ikke hjemme i Danmark, når det er jo pivulovligt, fordi du må ikke drikke og få tatoveringer. Så jeg synes bare, det gør noget sjovt ved det. Plus det er gode minder og sådan noget. Altså alle de tatoveringer, jeg har på, rundt omkring på min krop, det er forskellige minder fra aftenen. Du blev faktisk ret kendt i Paradise, fordi at du flashede din tatovering på røven på Paris. Det er nok noget af det, jeg blev mest kendt på, og som folk lige husker mest. Jeg læste en lille artikel her i USA om, at der stod Danish boy show ass to Paris Hilton. Jeg har faktisk givet Gustav en gave, fordi han har været så sød at integrere mig her i Danmark eller København, som man siger. Selvfølgelig er jeg skyldt ham en gave, og så jeg fik lige arrangeret noget intim barbering, eller en røvvoksning, som det hedder. Vi skulle have glat nuki begge to. Hvordan var det? Jamen, det må egentlig nok være noget af det vildeste, jeg har prøvet efter bungee jump. Nej, vent lidt. Det er det vildeste, jeg har prøvet. Altså, jeg har aldrig fået vokset røv før, og så skulle jeg ligge ved siden af Gustav, som er homo, og ligge helt nøgen på en seng ved siden af Gustav, og han kan ligge og kigge mig op i røven. Altså, det var grænseoverskridende, men det var jo en gave til ham, fordi jeg ved, at han gør det. Jeg har aldrig prøvet det, så det var en udfordring til mig og en gave til Gustav, men jeg har aldrig set Gustav grine så meget. Så det må egentlig være det sjoveste, der er sket. Men så nu kommer tingene op. For eksempel har jeg set Case. Ja, anus. Og det var en smukt udsigt. Hvordan kom du til det? Det er en længere forklaring, men han havde lavet en overraskelse til mig. Og den overraskelse var så, at vi skulle intimbarbere hinanden. Og der kom jeg så til at se hans anus. Og meget kan man sige, okay, man har virkelig en flot anus. Jeg har hørt et rygte om, at du har delt mundmand med Gustav også. Er det rigtigt? Mig og Gustav, vi har snavet der. Op til flere gange. Det havde jeg heller ikke tænkt skulle ske. Jeg står ved det, og jeg tror, at alle vil nok kunne sige, at Kay, han er i hvert fald ikke homoseksuel, sådan som han går op i med duller og piger osv. Og det ved Gustav også, men han kysser sgu godt, Gustav. Det gør han, og han har nogle bløde læber. Så siger han, ja, skatter, men det er fordi, jeg har Botox i jo. Du skal prøve det. Du er ikke fristet til lige at gå skridtet videre med ham? Nej, det er jeg ikke. Jeg har også sagt til Gustav, at vi kan godt kysse et par gange mere, hvis det er det, men så går den heller ikke længere. Altså, jeg er hetero, jeg er til duller, og jeg er ikke til fyre. Det ved han nok godt. Er det ikke bare noget, der skal prøves af, før man kan sige det? Nej, det skal sgu ikke prøves af. Jeg skal ikke være nær kontakt med hvad hedder sådan noget. Jeg skal bare ikke tæt på en mand, udover det, jeg har været. Jeg har været tæt nok. Jeg har lagt nøgen med Gustav, og han har kigget op i min nuki og sagt, Gud, du har en flot nums. Hvor det bare har været smertehelvede. Altså virkelig bare. Jeg har aldrig nogensinde skrejet så meget i mit liv. Da de her hår blev rykket af. Så nej, jeg skal ikke tættere på en mand, end jeg har været med Gustav.